side af. Og som Maj, hun har formuleret på et tidspunkt, jeg tror, det var noget, hun formulerede i forhold til vores elever, hvor hun siger, at ligesom elever, de kan have venskaber, så kan skoler også have venskaber. Og vi ser meget frem til at have jer som bedste venner. Og ligesom bedste venner udveksle fiduser og gode idéer og faglige ting og alle de andre ting. Og nu er jeg jo ny her på klassen, og jeg kender ikke historik, men jeg har jo fået at vide, at det her venskab, det er jo noget, som bare blev født af sig selv. Og det er jo fantastisk, fordi det er jo nok der sande venskaber, de bliver født, når de ikke er tvunget ind i det. Og jeg har hørt historier om, da vi herfra drog til Horsens, fordi vi skulle blive inspireret af jeres åbne læringscenter. Og hvordan altså de undervisere, der var der, hvordan de oplevede, at de simpelthen åbnede op for alle jeres idéer og tanker, og I bare serverede det hele for os. Det har jo i hvert fald inspireret til, at vi har fået lavet en læringscafé, hedder den så. Og det er den, vi står lidt i her. Den har sådan forskellige lokaliteter, og det skal I have lov til at se lidt senere. Niels og Annette og mig har været sammen om, jeg ved ikke, har der været andre om på vores side, der har været omkring det her med at lave, hvad er det egentlig, vi vil med det her? Hvad er det, vores mål er? Hvad er det, vores vision er for det her? I hvert fald så har I 3 lavet det. Og der har det jo været noget med, at visionen det er, at i skolevenskabet, så arbejder vi begge skoler mod en åben, eller mod en styrket position på fremtidens uddannelsesmarked. Og det, der jo er fantastisk, det er, at vi kan give hinanden en hel masse ting, og så behøver vi ikke at frygte, at vi stjæler hinandens elever. Nej. Så det er jo fantastisk. Vi har sådan lidt her, I skal tage plads og nippe lidt snacks der. Men det som, jeg tror lige, at jeg vil gøre det, at der er jo, I kan se, at vi har fantastisk mange, der gerne vil hilse på jer, selvom vi faktisk på nuværende tidspunkt har motion for vores elever. De er alle sammen ude i omegnen og løbe, eller gå, eller et eller andet yoga ude i området. Så derfor så er der ikke elever lige den her time. Men alle vores undervisere og meget af vores øvrige personale har jo gerne lige vise på jer. Men jeg tror, at jeg lige vil trække lidt frem, så I kan se, hvem det er, I skal snakke med her i dag. Og den, som nu tager jeg en anden liste. Og Anders Holm, han er her ikke lige nu, for han er i gang med at undervise, men han dukker op senere. Og han vil være sammen med Tine, og det er dig. Ja. Og Annette, du har lavet en aftale med, hvordan I støder sammen, ikke? Det har jeg. Anders kommer, jeg følges med dig, Tine, og vi mødes heroppe med Anders kl. 1. Ja. Og så har vi Marianne Balslev, vores uddannelsesvejleder her, som skal være sammen med Jørgen. Og så har vi vores bibliotekar og vores musiktalent, som skal være sammen med Peter. Ja. Og så har vi Janni. Ja. Og du skal være sammen med Niels. Ja. Hej. Og det der jo så er så dejligt for os andre, der ikke har fået en at være sammen med i dag, det er, at det får vi lov til på fredag næste uge, hvor vi er nogle stykker, der tager til Horsens og besøger, og på tilsvarende måde også laver et udvekslingsskift med en, som har en lignende stilling. Så det glæder vi os rigtig meget til. Jeg tror, at rækkefølgen det er, at vi skal hen der, ikke også? Fordi det der jo er, det er, at der er jo blevet skabt et værk til ære for jer. Og det synes jeg, I skal komme herhen og se på. Fordi Lis, hvordan har du det med en lille trommesolo? Niels, vil du ikke tage den anden fli herhenne? Og så åbne her. Fordi midt i vores læringscafé, der har vi fået lavet en lille
vores læringscenter. Og her der mødes alle vores elever, der står vi meget tæt omkring hinanden hver onsdag morgen og synger morgensang. Så vi synes, det er simpelthen det allerbedste sted at kan vise vores venskab med jer. Ja. Så inden vi tager lidt nyps og sådan noget, så synes jeg, skal vi så ikke til at synge sammen? Lise, det er dig, der har lavet kassen. Lad os gå hen og se vores fine plakat. Velkommen til. Tak for det. I kønner over i YouTube, eller? Ja, det er faktisk med tog. Vi tog så en taxa det sidste stykke, fordi vi synes alligevel, det var lige godt. Der var vi sådan lidt. Ja, det er også. Vi er faktisk lidt rystet over, hvor det er. Er det ikke egentlig det, vi skal? Det er faktisk ikke rundt. Nu vil jeg lige hilse op, det på den her. Nej. Det var da en ærefuld plads, jeg har fundet. Ej, men altså, jeg må hellere tage nogle billeder. Hvor Peter tager vores. Nå ja, så får vi dem. Ja. Ja, det er helt det. Bliver filmet til alle. Det synes jeg næsten, det kan jeg blive stolt over. Ja, fordi altså, vi kan jo godt hænge på facaden herovre. Ja, Og vi har jo ikke. kan noget andet. Det er noget facadetur. Det har vi, ja. Normalt så er døren faktisk derinde. Men det har vi så lige fået lavet det her, så det er sådan en ordentlig fordel. Det er svært. Hvad gør man ikke? Ja. Det er også helt vådt herinde. Jeg synes, det er utroligt dejligt, at vi har fået det her sat i værk. Altså sådan, kan man sige, sådan nogle lidt tilfældige møder på en eller anden måde, sådan kan udvikle sig det her til det her. Så det ser jeg frem til stærkt samarbejde her i fremtiden. Så dejligt med sådan et symbol her omkring. Det var også til Jørgen, vores rektor, han er simpelthen så glad for, at det er noget, der er opstået, men jeg tror, det var. Ja. Så der er så mange andre man kan sige, samarbejdsrelationer, man er nødt til. Så det her med, at det er vokset ud af interesse og venskabet, det ser jeg som rigtig stærkt ud af støtter med. Ja, altså nu, jeg ved ikke, han deltager. Nu kommer du. Nu kommer lige nu. Måske kommer hun og var med til frokost. Ja. Når vi taler om sol. Ja, der er reception lige inden for døren. Jeg har sagt, at måske gå op, men ja, det vil jeg jo. Desværre er lige gået lidt skåret lidt til glæde. Ja, så der skal nok lige lidt plads på, men det er sådan lige det, der producerer vores folk. Så er det meget passende tidspunkt at komme på. Velkommen til. Tak for det. Ja, men skal vi lige, nu har vi kigget derovre, så skal vi ikke nøjes med det lige i første omgang. Og så, hvis der er, nogle af jer har jo set ovenpå os, men sådan lige gå en tur. Nu er der kommet lidt nyt. Der er kommet nyt, og vi har jo vægmaleri helt op på anden sal. Ja, lad os lige gå og gymnastik. Skal vi så ikke lige starte herinde i sekretariatet? Og så lidt videre. Der sidder ingen der. Det er sådan
Og så plejer jeg ikke. Nej, det er ikke. Kan vi gå hen? Det var den første invitation, skal der så være så skål meget til næste først. Jeg vil jo sige, at man skal have fri luftvej først. Okay? Det er jo sådan noget, den der skulle være, den skulle ikke have klemme eller sådan noget, sådan for at den ikke, der man ikke smager, fordi vores nøgle skal godt gå smakken, vi kan ikke Kigge lidt på, hvordan huslysen og så videre skal være nok, så vi regner med, at det bliver sådan lidt mere fylder. Men ellers så har vi har jo ikke haft, vi har haft afland derinde som motionsrum og til alle mulige andet. Og så har vi jo haft nogle lokale i byen, som så lige pludselig ikke kunne komme i. Så vi har jo stået lidt af et problem, men så fik vi lavet en aftale med, at det var sådan en fabriksmøde, der var her, vi så har fået lejet noget af det op til os. Så vi glæder os rigtig meget til at tage det i brug. Så vi har fået lavet sådan en spænding. Ja. Vi cykler ikke så meget på arbejde. Så cykler vi. Så det er